siger jeg. Ja. Du forsøger at prøve at fremkalde den her trangløste behov. Du forsøger at prøve alt, hvad du kan. Ja. Det betyder, at han ikke kan. Ja, det føles i hvert fald syret lige nu. Jeg har på ingen måde lyst til noget, der hedder fedt mad. Goddag, mit navn er Rokvi, og velkommen til min kanal. Hvis du er ny, så er du måske lige hoppet herover på grund af en foodie-video. Og for det er jeg taknemmelig. Både tak til foodie for det, og tak til dig for at være her. Og den her video, den handler lidt mere om bagom hypnoterapien. Det er at den del af det, der er det mere alvorlige, hvor jeg rent faktisk hjælper folk med deres problemer. Så det er ikke fordi, at jeg var helt sindssygt her, og jeg var heller ikke oppe i et 30 meter højt træ for at kurere højdeskræk den her gang. Det her, det var helt stille og roligt i rolige omgivelser, så han kunne koncentrere sig. Men selv det, der havde han lidt svært med, og nu ved jeg godt, nu er jeg meget fremme i selve historien. Så hold på hat og briller, selvom det ikke bliver så vildt, fordi nu kommer min bagom historie lige her. Fude, han har jo den her serie, som hedder Min kamp mod fedme, eller min fede kamp, eller noget i den stil. Og det er super fedt, fordi han ligger ligesom ikke fingre imellem. Han siger, at han har det her problem, og han prøver at gøre noget ved det. Det, der sker nu, det er, at jeg tror, jeg har fundet stedet, men jeg tror ikke, jeg kan få fat på Fude. Jeg har skrevet, så er jeg her. Ja, det kan man ikke se en skid, men det har jeg skrevet. Og den har han ikke set, så det er måske også meget godt at sige noget, som Fude ikke får lov til at høre, medmindre han ser min video. Det er, at alting virker nogle gange, men ingenting virker altid. Det vil sige, det kan være, at det vi gør i dag, det giver 10%, 20%, 70%, måske 100% bedring. Men der er ikke nogen garanti. Det er et samarbejde mellem mig og Fude. Det vil sige, hvis han ikke helt er i det, eller lader som om, så sker der ingenting. Og det vil være en stor fejl, Fude kunne gøre. For at skabe ekstra views, eller jeg blev hypnotiseret, eller sådan noget. Det er ikke derfor, jeg er her. Jeg er her, fordi at jeg håber at kunne hjælpe ham oprigtigt. Han kæmper en kamp, og nej, han gør ikke alting særlig fornuftigt. Det er fordi, det han gør, det er ikke baseret ud fra fornuft, men ud fra følelser. Så der kommer han jo. Der står han derovre. Eller der kommer de derovre. Morten. Pæn goddag. Morten, eller Rokvi på YouTube er jeg jo. Så er vi ved at sætte op og ved at være klar. Og Fude synes, det er nøjeren. Han har også kun lige først mødt mig, han ved ikke rigtigt. Det er fandme nøjeren. Det er voldnøjeren. Hvorfor er det nøjeren? Hvad synes du ind lige umiddelbart? Du ved ikke så meget om, hvad der kommer til at ske, men hvad synes du, det er, der er nøjeren? Hvis du kan formatere sig over alt muligt nøjeren. Ja, det kan jeg nok ikke. Det kan jeg forhåbentlig ikke. Du skal ikke sove, bare roligt. Du skal meget mere. Det her, det handler egentlig mest om, at du får kontrollen. Jeg gider ikke rigtigt, når jeg er ude og laver shows og får folk til at spise rå løg og sådan ting. Så handler det om, at jeg har kontrollen. Og deres underbevidsthed tillader, at det sker, fordi at det er en kortvarig oplevelse. Men her, der er det noget, der gerne skulle fortsætte, når jeg går hjem. Så de næste par uger, de næste par måneder, så er det noget, der ligesom fortsætter helt underbevidst. Det er ikke noget, du behøver at skulle tænke over. I hvert fald det, der er meningen. Men kan du få mig under hypnose, så når der er noget der? Ja. Selvom man heller ikke tror på det. Ja. Du behøver heller ikke rigtig at tro på tyndekraften, for du ikke svæver væk, kan man sige. Det er jo bare lige at lave en intro, hvor jeg lige spørger dig, hvad det er, du laver, og hvad der kommer til at ske, og sådan noget der, og så går vi egentlig bare i gang. Ja. Rokvi, er det du hedder? Super. Bare lige være sikker. Så sidder vi her med selveste Rokvi. Vil du forklare lidt om dig selv? Og det var lige præcis det, jeg gjorde. Jeg gav ham en lang smør om, hvem jeg er, og jeg er professionel hypnotisør, showhypnotisør, og jeg er hypnoterapeut. Jeg blærede mig rigtigt. Og derudover så fortalte jeg ham, hvad hypnose er, og præcis hvad jeg forventede af ham. Og for at fri dig for en mega lang smør, som jeg nu i retrospekt kan se, det jeg snakkede i alt for lang tid. Men det jeg egentlig sagde, det var, at han skal kunne forestille sig det, jeg siger så godt han kan. Ha' fokus på det, og så skal han kunne dagdrømme. Fordi så kan resultaterne ske, så kan han blive hypnotiseret. Så synes jeg bare, vi skal springe ud. Er du klar? Ja. Lad os prøve. Ej, lad os bare gøre det. Hvis jeg lægger godt mærke til det, så laver jeg her min første fejl. Jeg ser ikke, hvor utilpas Fude han egentlig har det. Han er pisse nervøs og ganske forståeligt. Så han kan derfor ikke koncentrere sig om det, jeg siger. Og det ser jeg ikke, fordi stolen er drejet væk fra ham. Så jeg ser ham ikke rigtigt ordentligt. Og det første fejl,
Jeg skulle have set det her. Så derfor så er det også ganske forståeligt, at han er ikke det, jeg siger. Og derfor så sker der det, som sker lige om lidt. Kan du bare omfylde nu? Jeg ser, at jeg ikke holder masken. Du må godt sætte den. Altså, kunne du må godt bare sætte noget. Det er bare, hvis du står og stiger på mig. Så prøver vi igen her. Det gode er, at du kan ikke rigtig gøre noget forkert. Med mindre selvfølgelig, du ikke gør, hvad jeg siger. Men i virkeligheden, hvis du synes, det tager for lang tid eller lignende, så er det ikke fordi, det tager for lang tid, så tager det den tid, som du har behov for. Så om du har behov for at grine dig hele vejen ned igennem det, eller om du har behov for hvad som helst, så er det okay. Efter at have gjort ham tryg i, at alt det, han gør, det er det rigtige, sådan at han ikke ligger og tror, at han gør noget forkert, selvom at det gjorde han, jamen så er han nu tryg nok til ligesom at fortsætte med rent faktisk at lytte til, hvad jeg siger. Og derfor så giver jeg den egentlig bare et forsøg til, starter forfra og får ham nu heldigvis denne her gang ned i hypnose. Men grunden til, at jeg viser dig det her, det er egentlig sådan, at du kan se kontrasten fra, hvor skævt det egentlig gik til at starte med, og så hvordan det går til at slutte med. Det næste minuts tid, der vil jeg vise dig afslutningen af min session med Futte. Det var der, hvor han mærkede en forandring ske. Så det synes jeg var lidt væsentligt at tage med her nu, når det er bagom. Er fornemmelsen så, at alt det, der skulle forløses og slippes, at det nu er forløst og sluppet? Eller om der er mere, vi skal kigge på? Det er sluppet. Udmærket. Og hvordan er det? Dejligt. Ja, rigtig godt. Selv hvis du skulle have en lille tvivl, så kan vi bruge den tvivl til en lille sjov ting. For om et øjeblik, så kan du forsøge at prøve at fremkalde den her trang, lyst eller behov, sukkertrang eller trang til fed mad. Noget af det, der har været allerlettest førhen i tiden. Du kan forsøge at prøve alt, hvad du kan. Jo mere du forsøger at prøve, jo mere muligt vil det føles. Som om du skubber den længere og længere væk ud mod horisonten. Jo mere du forsøger at prøve, jo længere væk forsvinder den. Og du går oven i købet og fortæller mig, hvordan det er. Det føles mærkeligt. Ja. Prøv alt, hvad du kan. Mærk, hvordan den nærmest bare forsvinder ud gennem horisonten. Og hvordan er det? Det er syret. Ja. Det bliver først rigtig syret næste gang. Du står i en situation, hvor du før bare mistede kontrollen. Og selv det her kan du prøve at opgive den kontrol. Du kan forsøge at prøve at fremkalde hele den her trang, hvis du behøver. Alt hvad du kan. Men jo mere du forsøger at prøve, mere muligt vil det føles. Længe væk forsvinder den. Dermed også forstærker alle positive forandringer, du har foretaget her i dag. Så er vi færdige med hypnosen, og Jeg kan afsløre, at det gik godt. Nu må fremtiden selvfølgelig vise, hvor godt det gik. Men manden selv, han er i gang med vågenhavre. Eller nu siger vi vågne, men det er egentlig bare at komme tilbage. Han har været utrolig afslappet, og derfor så føles det lidt som at vågne. Men hvis du selv skal sætte ord på, hvad siger du så? Det var spændende. Det var lidt anderledes, end jeg har forventet. Ja. Men jeg synes til sidst, så kunne jeg mærke en forståelse, at det hele gav meget mere mening. Så det var rigtig, rigtig spændende. Jeg tror i hvert fald, jeg har fået en masse bredt til værktøjskassen, så når jeg bliver presset, så tænker jeg på de ting, og så tror jeg, det kan hjælpe. Ja, du kan i hvert fald aktivt forsøge at prøve at fremkalde den her trang. Ja. Det kommer ikke til at ske. Og som jeg sagde lige inden jeg tændte kameraet, du gjorde alle de rigtige ting på det rigtige tidspunkt. Man kan jo sige, at nogle gange så grinte du, og der kan man sige, åh nej, er han i det? Men jeg har folk, som er hysterisk færdige at grine på scenen, og det betyder jo ikke, at de ikke har en oplevelse, eller at de ikke kan forestille sig noget. Det betyder bare, at de er lige en følelse, der hedder, åh kæft, det er mærkeligt det her. Det føles underligt at skulle forestille sig sit værelse, eller hvad det er, lige pludselig. Jeg tror lige i starten, der skulle jeg lige ind i det, og der til sidst, hvor jeg begyndte at grine, det var fordi det hele gav mening. Ja. Så synes jeg, det var meget sjovt. Griner er forskellige i grunden, og det, ja. Det er kun godt. Underbevidstheden, den er lidt som et handicappet forvokset barn, der gerne vil dig det bedste, men ikke nødvendigvis ved, hvad det bedste for dig er. Så er måske også lidt tavligt at kalde din underbevidsthed handicappet barn. Skide godt gået. Nu bliver du en af de nemmeste af mine klienter, eller dem, jeg har haft med at gøre, at følge, fordi du lægger jo dagligt noget ud, så der skal jeg bare følge med her. Ja. Og
hvis du mod forventning skulle være en af de 648 mennesker, jeg har på min kanal, der ikke følger Futter, så prøv lige at hoppe derind, fordi det... Han vandt guldtuben, så jeg ved slet ikke, hvad jeg laver her. Hvad laver du? Ja. Efter sessionen, og efter vi har snakket en lille smule, så ser jeg stadig, at han sidder og ikke rigtig kommet tilbage til sig selv. Han er i hvert fald stadig lidt døsig. Og i stedet for at fortælle en masse om, hvad jeg skal til at gøre, så gør jeg egentlig bare sådan her. Hvis du lige samler hænderne, prøv en gang at samle hænderne, så kan du netop, fordi du lige har været under. Så hvis du bare lukker øjnene en gang til, så forestiller dig lige nu. Og her der får jeg ham egentlig bare helt tilbage til sig selv, så han har en frisk energi og ikke er træt eller døsig, fordi det er overhovedet ikke meningen. Man skal have det godt bagefter. Så derfor så får han det nu sådan her. Lige præcis der. Perfekt. Så skal jeg nok så kan du bedre være på. Vi er klar nu. Det skal være faktisk at vågne. Så er vi færdige. Hvordan gik det, synes du? Jeg synes det gik godt. Du gjorde de rigtige ting, og jeg gjorde også mange af de rigtige ting. Ja, det føles i hvert fald syret lige nu. Jeg har på ingen måde lyst til noget, der hedder fedt mad. Og det er fedt. Ja. Det er nøjeren, synes jeg. Men også pisfedt. Altså, det er sådan en lettelse, ikke? Men ja, det bliver spændende at se, hvordan det bliver i fremtiden. Ja. Fremtiden, den bringer en masse forskellige ting. Og det sjove er, at lige nu, der kan du forsøge at prøve at fremkalde den her trang, hvis du behøver. Du kan forsøge at prøve alt, hvad du kan. Ja. Det betyder, at han ikke kan. Tak fordi du gad at være med, og tak for dine hypnose skills. Det, der sker nu, det er, at jeg blev lige færdig med Footekollab. Så sætter mig lige hernede i stedet. Jeg har læst lidt på Footes kommentarfelt, og det er ikke altid, folk er særligt søde. Så jeg glæder mig faktisk rigtig meget til at se, hvordan folk tager imod det her. Fordi det er både Fute med sin kamp mod fedme, og det er hypnose. Men for at komme ind til det, der lige er sket. Han havde lidt svært ved at finde fokus. Det er også forståeligt nok, når det både bliver filmet og... Han havde mødt mig 10 minutter forinden, så det var det er altid lidt nervepirrende, når man ikke rigtig ved noget. Noget jeg er rigtig glad for, han sagde, det var, at til sidst, så var det som om det lige klikkede, og det, altså, så gav det mening. Men jeg synes til sidst, så kunne jeg mærke en forståelse, at det hele gav meget mere mening. Og det var lige præcis det, jeg håbede. Der er ikke noget bedre, end når folk siger, nu forstår jeg. Det er det her, der har været problemet hele tiden. Nu giver det mening. Han har kyssesyge lige nu, så han må ikke træne særlig meget. Taber han sig? Er det så Rockvis skyld? Nej. Det er Futtes skyld. Det var ham, der lavede alt arbejdet. Jeg guidede ham egentlig bare hen til løsningen. Hvis der stadig er noget, hvor han siger, øv mand, der er stadig lige det her. Sådan siger han det ikke, det ved jeg godt. Men hvis han synes, at der stadig er nogle områder, vi mangler, så gør vi det. Så mangler vi bare noget. Så jeg håber, at det at for Futte var det, der skulle til. Jeg håber selvfølgelig også for mig, at det virkede, for ellers så har jeg... Så ser jeg dum ud. Men det var heller ikke det, der handlede om. Det handlede om, at Futte han har en kamp, som jeg tilbød, at jeg kunne hjælpe med. Og jeg trækker ikke bare i land, fordi han bliver for kendt eller for populær, til jeg kan følge med. Det var bag om hele min oplevelse sammen med Futte, og i virkeligheden også hans kæreste. Hun var der hele vejen igennem og var kameramand, kamerakvinde, hun var der. Jeg er glad for at have mødt dem begge to, og der er også link til dem begge to nede i beskrivelsen, selvom at du højst sandsynligt kender dem meget bedre, end du kender mig. Til jer to, hvis I ser med. Nu kendte Futte ikke mit navn, så det kan godt være, eller han var i hvert fald ikke sikker på det, så det kan godt være, at I ikke lige helt ser mine videoer. Hvis du kunne lide den her video, så tryk på like-knappen. Hvis du kunne lide den her fyr, så tryk på subscribe. Det vil jeg selvfølgelig værdsætte. Og ellers så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du lige skriver en kommentar ned i kommentarfeltet. Og ellers tusind tak, fordi du har set med så langt. Mit navn er Rockvi. Og som altid, til dem, der følger med og ser mine videoer så langt, som du har gjort, jamen, så har jeg gjort en tradition ud af at slutte så random, som jeg overhovedet kan.